Så lad os optage en video igen. Og action. Goddag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John, gammel YouTuber. God mandag eftermiddag, god ny uge. Og nu skal vi have et glas cola. Jeg skal lige se, hvad jeg har på min skærme her. Det må jeg lige lukke ned. Det er min ordre med ca. 1500 kroner. Yes, jeg er ved at se min, det er min video fra i går. Min natmad, hvor jeg sidder og gumler den der pizza. Klokken er 2:30. Jeg har ikke fået set resten af videoen i dag. Jeg har ikke sovet så godt 4-5 timer. Jeg sov over klokken 4. Jeg er roet i nat på Jysk og et andet sted med campingudstyr, fordi jeg tænkte på at købe noget mere, og så fik jeg den idé, at jeg måske må bruge. Jeg mangler jo stadig ligunderlag til at sove på. Jeg kan jo ikke cykle rundt med en madras, en cykelvogn, så jeg mangler noget ligunderlag. Yes, jeg tænkte simpelthen på at købe nogle af de her billige rullemadras. Der er også de der topmadrasser, som er mellem 4, 5, 6, 7, 8 centimeter tyk. Man kunne også godt sove på sådan en rullemadras med en topmadras over. Det her er en rullemadras. Man kunne sove på en topmadras, tyk topmadras med en rullemadras som den her. Og så et stræklag på, og et lag, som jeg har her. Det kunne man også sove med. Sådan et selv og puste lægunderlag, de er altså dyre. De er helt dyre, koster 1050 kroner. Eller 500 kroner, og de er op til 7,5 cm tyk. Det kan man altså også få topmadras til boksmadras, kan man få sådan nogle, der er 6 cm tyk. Som ikke vejer meget mere. Og der tror jeg også godt, at man putter en rullemadras og lagen på det, så tror jeg altså også, at man kan sove. Fordelen ved det, det er selvfølgelig, at det kan ikke punktere. En topmadras kan ikke punktere selvfølgelig. Og det ved jeg ikke, det er noget, jeg må prøve mig frem. Yes, vi har altså købt for 1500 kroner mere campingudstyr. Jeg har lige lavet en lidt video med det til mit teltcamp. Altså til mit projekt med teltcamp. Jeg har simpelthen købt sådan et Outwell læsejl. Og jeg har købt nogle billige, 5 billige ligunderlag. Det er bare nok til en Klav 4. Altså de er en halv meter brede. Det giver 2,5 meter, det der Klav 4 telt. Afkvæld, der kommer. Ja, 2,40 meter. Så først tænker jeg på at begynde med at skulle til at klippe 10 cm af den ene kant. Og så det passer med 2,40. Det var jeg hul i hovedet. Som sagde, så kan jeg bare lappe en overlænge. En af ligunderlagene kan bare overlappe i kanten med 10 cm. Men jeg har jo nogle ligunderlag nu. Det er så bare de der billige. De er 0,1 cm tyk. Og men de vejer altså næsten ingenting. De vejer 150 gram. Jeg har så købt 4 af de billige til 49 kroner og 50 kroner. Så købt 1 det dyre ligunderlag til 100 kroner, som er med aluminiums belægning, som isolerer. Det er altså dem, jeg skal have. Jeg skal selvfølgelig have dem med aluminium på, ligesom jeg køber picnic-tape med aluminium, jeg bruger som gulvtape. De skal ligge ovenpå min DA. Jeg lægger de der lægunderlag her nede i bunden her. Og så kommer der et picnic-tape ovenpå. Det bliver det her. Det kan også være et andet. Der skal bare være sådan noget aluminium, så fugt og alt muligt ikke trækker op. Og under teltet skal der selvfølgelig også ligge det her sådan et ekstra forstærkende footprint. Det har jeg købt. Det er til et Cloud 3, det er til mit telt her. Men jeg har købt i England, har jeg købt et footprint til en Cloud 4 for næsten 400 kroner. De er udsolgt i Danmark, også til Cloud 5. Yes, det behøver sikkert at være sådan en Outwell telt, men nu har jeg altså købt meget Outwell campingudstyr. Det er altså et kvalitetsmærke, og det er et dansk firma også, så hvorfor ikke købe det, i stedet for EasyCamp eller Nakano.
De virker altså rigtig god kvalitet. Den her stole koster lidt under 200 kroner, 180 kroner, så det er ikke en forme. De koster altså ikke flere 100 kroner stykket. Og... Men det her bord koster små 500 kroner, det var en af dem, men det vejer så kun 3,7 kilo. Yes, det her er en af de mindste lamper, eller lanterner, de hedder. Den er til 3 AA-batterier. Og jeg købte bare en lille en, for jeg tænkte på, at man skulle bruge det her til at hænge op. Det kan hænge, der er sådan en krog heroppe. Men der mangler de der, det skal man have en frilåsbutik. Man kan få sådan nogle, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er sådan nogle hængsler. Der er sådan nogle kroge, jeg mangler de kroge der. Jeg kan ikke huske, det er sådan nogle, man lukker, man kan putte ind, og så kan man hænge ting i. Så man kan hænge sådan en op her. Den vejer ikke så meget, den her. Det var derfor, jeg købte den. Man kan også få andre. Så sådan en skal jeg selvfølgelig have i mit telt her. Jeg vil lige stille den her på plads her. Yes, så har jeg købt et aluminiumsbord i Nakano til 140 kroner, som koster. Jeg tænkte på at bruge til mit gaskomfur til et apsis. Den er kun 15 cm højt, men det var fint nok. Der er også en apsis her, men der kan jeg selvfølgelig ikke slå ud, fordi jeg kan ikke putte søm i mit gulv eller plukker. Men der er sådan en apsis, der går sådan ud, og den er selvfølgelig også i mit nye Cloud 4. Den er så 60 cm bredere og 10 cm længere. Der er simpelthen så meget plads, og jeg tror simpelthen, at mit nye Cloud 4 kan man have som terrasse der. Man kan have sådan en campingstol stående ude her. Det tror jeg, man allerede kan gøre nu i den her trækker her. Kan man have. Der er også nogle vinduer i her, man kan... Yes. Og man kan få de her campingstole. Nu er vi ved at pille hele mit hjem fra hinanden af. Så der er så for lidt som mig her. Den her gik også af. Jeg skal lige tørre noget klud. Jeg har spildt noget cola og alt muligt mærkeligt. Nej, den her campingstol kan man få med høj ryg også. Den her er vist 77 cm lang. Og den høje ryg er vist 30 cm højere. Den er også 1,5 cm højere sæde. Så dem skal jeg også prøve at købe to af dem. Og dem sidder man selvfølgelig bedre i. Det her, det er sådan en sæde. Men det holder sig til 100, det er sådan en strandstol sæde. Holder altså kun, men den er nok til at støtte min ryg. Jeg køber ikke flere af dem lige nu. De vejer ikke særlig meget selvfølgelig, men det er ikke sådan særlig heldig. Man kan da selvfølgelig sidde i dem her på sådan et picnic-tæt. Hvis man har en teltfest, så kan man selvfølgelig godt have nogle mennesker, der skal sidde. Yes. Hvis man har sådan noget teltdrukfest, så skal man heller ikke have for mange ting i sit telt, fordi folk de er altså fulde, og de ødelægger ting, og alt muligt. Yes. Men jeg har nu til at lægge bund. Det skal jeg selvfølgelig ikke gøre. Det her telt, klart det står i min stue. Jeg har selvfølgelig ikke grund til at isolere bunden i mit telt. På grund af kulden fra jorden. Det gør jeg ikke. Jeg bor altså første sal. Men jeg har købt sådan en lampe til 260, og batterierne, det var altså alene de 39 kroner for 2 dB, altså batterierne, det var altså alene 120 kroner for batterierne. Og 270 for lampen, det er altså lige 400 kroner. Yes, men det er altså sådan en stor lampe, den vejer altså 800 gram, jeg ved ikke hvor stor den er, det finder ud af. Det skal jeg bruge til at købe sådan et... Outwell, meget stort og dyrt campingbord, til koster 1600 kroner, som jeg fik til 1400 et andet sted, som er 70 x 150 cm. Så vejer 10,8 kg og kan holde til 80. Det her vejer kun 30 kg belastning. Det er sådan meget let bord, det er bare sådan den mindste berøring, så vælter, hvis du har vinflasker og ølflasker. Det er jo bare lige, man rejser sig op. Og en til ben rammer. Yes, så men der er også et Monko TV-skilt. Jeg er ved at være færdig om et par dage.
Det var færdigt, men det var så bare sort skrift på hvid, han kom til at lave. Det skal selvfølgelig være rødt som her. Der kommer også nogle ben på, så det kan stå. Og så kommer den der campinglampe på 800 gram, der er rimelig stor. Også så det, der begynder der lige noget nu, og mit kamera her mangler SD-kort. Så. Yes, men nu er det også totalt slut. Jeg har min kasker, de der minus 10.000. Og det skal jeg bruge resten, jeg kan ikke nå at betale det ned resten af året, men jeg skal i hvert fald, hver gang jeg har en ekstra 1.000 kroner, så skal jeg så lige have få sat det ind. Fordi hver gang jeg betaler 1.000 kroner ind, så falder det måske i afdrag 1.500 eller 50 kroner om måneden, så. Jeg har jo sat mit afdrag op frivilligt, for mit afdrag var jo på 2,75% af saldo hver måned. Det satte jeg jo først op til 4%, og så 5%, og så satte jeg det op til 7%. Så mit månedlige afdrag er sådan rimelig højt, ret meget højt. Det er jo tre gange så meget, som jeg skal betale. I stedet for 2,7%, så betaler jeg 7% om måneden. Så jeg skal altså betale rimelig meget nu. Jeg ved ikke, hvor meget 10.000 kroner er. Jeg tror, det er altså 600-700 kroner om måneden, så det er altså blevet rimelig mange penge, og det er jo, kan jeg jo slet ikke. Jeg er jo oppe på 5.000. 5.300-400 kroner om måneden, det kan jeg jo ikke, så det skal jeg altså have væk. Det dur simpelthen ikke. Men for det hele ikke bare skulle være fantasi med mit campingprojekt, så har jeg altså købt det der en ny lampe. Bare lampen alene var jo 400 kroner. Og de der fem Lego-underlag, jeg bruger, som det er altså 350 kroner alene. Og så har jeg købt nyt picnic-tæp, det er 140 kroner. Så har jeg købt pløkhammer og to pløkoptrækker til 16,5. Jeg tror pløkhammeren koster 29 kroner. Så har jeg købt sådan en deres dyreste pløk til 44 kroner. Sådan en stormpløk, 40 cm lang. Jeg skal selvfølgelig have sådan fire stormpløkker, 40 cm lang på et tidspunkt. Jeg har ikke købt endnu. Det vil koste 200 kroner. Jeg kan ikke bare købe, fordi jeg har ikke nogen penge. Jeg har allerede overkøbt nu. Yes, men jeg har så et læsejl her nu. Det er hvad jeg har til mit camposæt. Jeg har læsejl, men jeg har ikke teltene, jeg har ikke den der havepavillon. Jeg skal kigge efter sådan en havepavillon på 3x3 meter. Jeg behøver ikke nogen havepavillon i midten, men jeg synes det kunne være en god idé at have. Så har sådan en teltlejr her. Og have sådan en stor havepavillon på 3x3 meter i midten. Med tre telte, det behøver så ikke være klods op. Der kan godt lige være 2 meter imellem. Yes, der skal være lidt plads at gå på. Der kan være en halvanden meter, en meter halvanden. Det skal ikke være sådan helt op til. Det skal være, så man kan gå rundt her ude for halvanden meters penge. Og så lukker man det hele af med sådan nogle læsejl. Og her det er så min idé. Så de er så 1,40 meter høje. Så uanset hvilken vinkel vinden kommer fra, så vil der altid være lidt læ herinde. Yes. Men kan I have en god dag også, og kort.